Og her. Ja, sådan noget der. Dette indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Nej, du fortsætter bare, Simone. Du fortsætter bare. Mark, din opstart. Hvordan har den egentlig været, synes du? Jeg synes, den har været fin. Jeg har holdt mig skadesfri, og det har været et mål i sig selv for mig. Så synes jeg, jeg har trænet godt. Jeg har deltaget i alle træninger, og jeg synes, jeg er kommet i god form. Så det er bare at fortsætte med at bygge på. Du har flere gode perioder her i klubben, der så er blevet afløst af perioder med skader. Det her forår, hvor vigtigt er det egentlig for dig? Jamen, det er meget vigtigt. I og med, at vi har en oprykning, vi jagter. Og det vil jeg gerne bidrage til så meget som overhovedet muligt. Vi ved, at vi kommer til at skulle bruge alle. Så jeg vil gerne bidrage med alt det, jeg kan. Og du har spillet meget indtil nu. Hvordan føler du sådan egentlig, du står? Jeg føler, at jeg står fint. Jeg synes, jeg har gjort det fint. Jeg synes, jeg har leveret et fint indtryk i de kampe, vi har spillet. Jeg synes, holdet ser stærkt ud. Så det gør det nemt for mig at gøre det godt også. Og nu har Madsen været lidt ude, så du har spillet 10'eren også. Hvad vil du egentlig gerne selv spille? Jeg synes selv, jeg er bedst i en central. Hvor jeg både kan gå med i opspillet i en central og tage nogle dybdeløb inden for en central position. Det er der, jeg føler, jeg er bedst og kan udfolde mig som spiller.